Men hvad gør jeg, når jeg er presset på kort sigt? Altså, jeg skal jo have en ordre nu, fordi jeg er helt vildt presset. Hvordan kan jeg bruge konceptet om at være neutral til på kort sigt og få opfyldt mine salgsmål? Det er super interessant, ikke? Og det er super interessant, at du spørger om, at det er et paradoks, og det er ikke nemt at arbejde under pres og blive målt af varet. Jeg er ikke imod, at sælgere skal måles og vejes. Det skal de. Det er en del af gamet. Og det er også et pres, som sælgeren skal lære at kontrollere og styre og leve med. Inden for coaching og inden for systemisk tænkning og metode. Det var faktisk en, der hedder Michael White, der har opfundet det her. Han taler om dekonstruktion og narrativitet, men også om noget, der hedder eksternalisering. Eksternalisering går ud på, at man tager en følelse eller et problem, og så tager man det uden for kroppen, og man giver det et navn. Så man kan kalde det her pres, det her budgetpres, det kan du godt eksternalisere som sælger. Det vil sige, det her pres herude, det er herude. Det er der hele tiden. Men jeg kan selv beslutte, jeg kan selv bestemme, hvordan det skal påvirke, eller om det overhovedet skal få lov til at få taletid i forhold til mit salgsarbejde og i forhold til mine kunder. Det er den kontrol, sælgeren skal tage.